du har muskler, men vil ikke betale, så træn derhjemme. Og det er jo ikke noget, man egentlig skal lave en video om, fordi det kan være at sige sig. Men hvor meget kan du spare ved at lade være med at træne ned i fitnesslokale? Du kan på 10 år spare 36.000 kroner bare på 10 år. Det vil sige over 100.000 kroner på 30 år. Det er på 10 år 36.000 du sparer. Og hvordan kan du effektivt få muskler? Det er jeg ikke den bedste til at udtale mig om, fordi jeg er ikke særlig flittig i at opbygge muskelmasse. Ikke endnu, i hvert fald. Men jeg har reflekteret lidt. Hvad kan du gøre? Du kan faktisk hver dag træne dine muskler ved at fylde dine elkoger helt op på max. Og så tage den ud i strakt arm. Og så bare træne på den måde. Tag og for eksempel hen ved dit køkkenskab. Der kan du bare også træne. Det er lidt tosset. Men det er refleksion. Tag dig en masse tallerkener ud. Hold i strakt arm. Og lad være med at holde tæt på kroppen. Fordi du træner ikke, hvis du tager den tæt på din ryg. Du skal bruge flere muskler ved at holde tingene langt væk fra din krop. Så tag fat i en masse tallerkener. Det der er vigtigt, det er at du tager og gør noget som du gør hver dag. Og ikke bare bruger 1 time ned i et fitnesscenter. Nej. Du skal gøre noget hver dag og gøre det til en sport. Tøm opvasken for eksempel. Eller stå og vask op. Noget service. Gryder. Brug dine muskler ved at vaske op i hånden. Eller når du tømmer din opvaskemaskine, så tag en hel masse på én gang. Og så lad være med at du kan lægge dem, stable dem sammen for eksempel. Selvfølgelig skal du ikke skade din ryg. Men når du tømmer din opvaskemaskine for eksempel, så kan man træne sine muskler ved at simpelthen også at stable det op, og så på den måde lad være med at bruge begge hænder. Brug 1 hånd, hvis du vil øge dine muskler i arme. Og ellers havearbejde til squat, eller hvad det nu hedder. Så gå ud i haven, gå ned og fjerne ukrudt, gå med din gasbrænder, hvis du godt kan lide at brænde ukrudt. Gå med din gasbrænder derude, løft front på den, i stedet for at have den på en sækkevogn, hvor du bare triller den rundt. På den måde, så i hvert fald om sommeren, så får man trænet sine benmuskler og sådan en hel masse. Så det var nogle fif til, hvordan du sådan kan gøre det til en sport derhjemme, og sådan gøre det til en egentlig kontinuerligt, hele dit døgn, at du træner din krop. Hele dit vågne døgn i hvert fald, at du træner din krop. Så opnår du muskelmasse og gør det faktisk til en sport. Yes, det var en hurtig lille refleksion om, hvordan du kan spare fitnessmedlemskab, hvis du ønsker det.